I den her video, der vil jeg lære dig tre nemme teknikker til at opbygge mere energi i din krop, få større modstandskraft og mere vitalitet. Tre meget simple teknikker, øvelser til at øge din energi og din modstandskraft. Jeg hedder Marianne Jacobsen, og jeg er fra Eden Energimedicin og Energiterapi. Jeg er ofte blevet spurgt om, hvordan man hurtigt kan gøre noget let for at få mere energi i kroppen og også mere modstandskraft. Og en af metoderne er, at du kan banke eller massere på et punkt, der hedder nyre 27, det sidste punkt på nyremeganen. Det ligger her lige under kravebenet. Hvis du finder enden af kravebenet, er der en knold. Og hvis du hopper et par centimeter ned til hver side, så er der ligesom hul ind. Det her, det er et knudepunkt for alle meridianerne i kroppen. Så når du bliver træt eller udmattet, så vender din energi rundt og løber baglæns i meridianerne. Så slæber du måske dig selv afsted, og alting er lidt mere op ad bakke eller i modvinder, og du har ikke rigtig nogen energi. Så når du masserer eller banker på det her punkt, nyre 27, så flipper du energierne rundt, så de løber forlæns igen. Og du får din energi tilbage igen. Du kan sagtens banke på punkter mange gange om dagen. Du kan gøre det, når du vågner, når du skal noget særligt, når du bliver træt om eftermiddagen. Dog vil jeg undlade at banke på punktet lige inden jeg skal i seng, og det giver mere energi. Vi har også et andet godt punkt, der hedder mild 21. Det sidder lige her under armen på siden af kroppen. Det er her mildmeridianen slutter. Det sidder sådan lige i BH-kanten eller i brystvortehøjde, i hvert fald da vi var 12. Og når vi nu snakker om milten, så snakker vi om immunforsvar, og vi snakker om fordøjelse. Og når vi banker på punktet eller masserer det, så styrker vi både vores immunforsvar og fordøjelsen. Og vi snakker ikke kun fordøjelse af mad, men også tanker, følelser, oplevelser. Du måske opleve, at punktet det er ømt til at starte med, men se det på en positiv side, så er du sikker på, at du har fundet punktet. Du kan massere eller banke på mild 21 her 5-10 sekunder ad gangen, mange gange om dagen. Jo oftere du gør det, jo hurtigere og mere kraftigt styrker du selvfølgelig dit immunforsvar, og jo hurtigere holder punktet op med at være ømt. Vi har også et andet punkt. Også et mildt punkt, det sidder sådan lige i brystvortelinjen mellem de to nederste ribben. Her kan du også banke eller massere. Du kan vælge det punkt, der er mest ømt, eller du kan banke og massere på dem begge to. Den sidste teknik, jeg vil vise dig, den kalder jeg bare for at lyne op eller lukke lynlåsen. Den opbygger modstandskraft og styrker din energiboble. Og jo oftere du gør det, jo stærkere vil du blive. Vi har en meridian, der løber ned fra skambenet og hele vejen op til underlæben. Den hedder central meridianen eller ren meridianen. Og hvis du begynder at trække energien op, det vil sige lynlåsen op, som om du havde en lang lynlås, du tager fat i, så styrker du den her meridian. Jo flere gange om dagen du gør det, jo oftere du gør det, jo større modstandskraft får du, og sygdomme og andre ting, f.eks. folks energier, vil ikke påvirke dig på samme måde. Så træk i lynlåsen. Forestil dig, at du hiver dig i den her energisnor, du har fra nede mellem skambenet og op til underlæben. Rigtig god fornøjelse med de tre øvelser.